Lad Wookie'en det til, man kan finde kampagnen frem fra vinkælderen og lad propperne springe. Vi kan nemlig stolt præsentere den første duo, som kommer og optræder på Lavuxok den 20. maj, for de er jo ikke rundt på Østerbro. En af de to herrer har gaffet kåret til at lave årets danske hit 2016. Den anden herre fra duoen har lavet Monsteren Vil Slip Igen. Godt gættet. Hæv glasset og giv den op for Dag og Jemilia. Vi ses den 20. maj.